fordelen med den her, det er, at den er meget stærkere. Der er godt med kraft i, ikke? Ja. Og så det er, at du kan se, hvad du arbejder med. Med den her hånd, hvis jeg skal ned og have fat i et eller andet her, så bliver det et problem, men der kan du komme ind med den. Ja. Og så jeg kan stille på vinklen, men jeg har lige kommet til at ødelægge den. Så kan du klikke den ind, og så kan du stille den i en vinkel, ikke? Okay. Det skal jeg lige have lavet. Og så, den er svær at spise med, og har en kniv i. Hvor der er den her nem, der kan du lige lægge den her. Ja. Og så det du kan se, hvad du laver. Ja. Der er hånden meget, så er den i vejen. Så skal du... Også hvis man skal arbejde med et eller andet, så er det også... Og den hånd er tynd her. Ja. Hvis jeg er ude at fiske, så bruger jeg selvfølgelig den her hånd, så kan jeg holde om stangen, og der vil det blive udfordret med den her. Så hvis du skal binde snørebånd, der er de sådan set lige gode. Der kan du bedre se med den her, hvad du laver. Ja. Og så tåler den lidt mere, ikke? Ja. Ja. Og hvis jeg skal bære en pose, så med den her, der behøver jeg ikke at åbne og lukke den, så hænger den bare over her. Ja. Så, Ja. Eller her. Do you have screws in your upper arm? Kan du forklare, nu vi lige stødt til, hvordan fungerer den? Hvordan er den følt sig? Hvordan kontrollerer du med at dreje og gå med løb? Det er sådan, på selve stumpen, jeg har, der har jeg en sensor, der sidder herude, og en sensor, der sidder derinde. Så når jeg vil lukke den her hånd, så gør jeg, ligesom jeg normalt vil lukke hånden, så kan du se, at der sker noget. Er det muskelsammenhæng? Ja, og det gør den også der. Og på den anden, når jeg vil åbne hånden, så det er egentlig stort set samme princip. Så når jeg lukker, så lukker den. Og når jeg åbner, så åbner den. Når jeg vil rotere den, så bruger jeg den her ude, men jeg spænder hårdere med musklen, og så roterer den vej. Og gør jeg det på den hårde, så roterer den vej. Så kan jeg så åbne hånden, så holder jeg spændingen, så skifter den over til kun at køre med tommelfinger. Hvor svært er det at lære? Er det sådan ret intuitivt, eller er det... Det er rigtig nemt at lære. Altså, jeg var i sådan en test, hvor jeg skulle lære at åbne og lukke. Det tog 1 minut, så kunne jeg. Og efter 10 minutter, så kunne jeg rotere. Så fordi det er stort set bare samme princip som om, nu åbner jeg min hånd. Ja, man har ikke tænkt over det før. Hvorfra har du mistet din hånd cirka? Det er lige her. Okay. Måske lidt tilbage på musklerne. Så siger jeg godt nok musklerne. Ja, det kan være et problem med nogle folk, der er født måske uden. Ja, for det har ikke... Men det er der nogen, der har. Der er en dame rundt her, som er født uden. Hun har noget muskel. Og så er det jo det, man har fantomsmerter fra den hånd, der har siddet der. Så den mærker egentlig sidde herude. Så tænker jeg på at åbne og lukke. Så det føles sådan meget naturligt. Men jeg står og du kan godt bruge den funktion der. Det er der så ikke. Det tror jeg. Og tommelfingeren skal så selv stille. Man kan lave det, hvor vi kan styre alt, men så har du lige pludselig 7 sensorer derinde. Hvad for en muskel skal jeg bruge? Og hvad gør den nu? Så er det nemmere at forholde sig til, okay, der er 2, der er lukket og åbnet. Hvem laver de der udstyr? Det her, det er et skotsk firma, jeg ved ikke, om det er en